Velkommen til Ånderne vender tilbage. Af Horsens bor Serine Pallesby med hendes 2 børn. I en længere periode har de oplevet en række uforklarlige ting. Hej, er det her, der sker uforklarlige ting? Ja. Vil du være sød og vise mig rundt? Ja, det vil jeg gerne. Ja, det her det er så køkkenet, hvor lyset bare tænder en gang imellem. Så gør det tit det. Ja, ligesom nu. Hvor er kontakten henne? Den er derovre ved dig. Jamen, der er der ikke andre end os herinde. Nej. Ej, hvor er det vildt. Ja. Nå, slår jeg det igen. Sker det tit? Ja, det gør det. Hver aften. Jeg ved ikke, om det er noget med lyset. De har haft en tekniker, men han sagde, at der er ikke noget galt. Det var godt nok vildt. Ja, det er så stige forstået. Og så mange gange, når jeg går forbi, så falder nissemanden derovre. Han falder ned. Nu må man sådan rigtig have gjort. Bare helt uden noget? Ja. Bare lige pludselig? Lige pludselig. Ja. Der er altid koldt herinde, også selvom pejsen er tændt. Altså herover eller herinde? Jamen, altså når pejsen er tændt, så burde pejsen varme op i hele rummet. Men det gør den alle steder, undtagen lige her. Så det er det her hjørne, det er simpelthen koldt? Ja. Mærker du nogle gange noget træk eller? Ja, når jeg har børnene, så begynder hunden tit at løbe op til stolen her, og står bare gø af den. Der hvor nissemanden plejer at falde ned og sådan noget. Der gør stolen helt vildt, og så når vi så går derop for at se, om der er noget, der er der bare intet. Den har min søn værelse. Han oplever tit, at når han ligger og sover, at stolen her begynder at vippe rigtig voldsomt. Ligesom nedenunder. Ja. Herinde har min datter værelse. Herinde, når hun ligger og sover, så oplever hun meget, at der kommer noget banken, som der er nogen, der går op på loftet. Problemet er, at vi har ikke noget loft. Vi har jo et etagehus, så vi har ikke noget loft. Oplever I det tit, eller er det sket nogle gange? Eller? Det sker nogle gange. Ja, herovre, der sender det stereoanlæg der. Bare sådan en lyd, siger den. Gør den tit det? Ja. Altså midt om natten, så I bliver faktisk vækket af det, eller hvad? Ja, men det er det vækket af. Er der blevet lavet nogen form for tilbygning? Altså noget, eller ombygning i huset? Ja, det er der. Der er blevet bygget en væg op, fordi før var min søns værelse og min datters værelse, det var et stort rum. Til at starte med, så lavede vi en skillevæg, fordi vi havde 2 værelser. Okay. Jeg føler mig lidt småskør, fordi jeg fortæller folk, at der sker nogle mystiske ting hjemme, så det er bare noget, du bilder dig selv ind og sådan noget. Vi har nu kontaktet Marian for at høre, om hun kan hjælpe. Vi starter med at gå ovenpå. Det her, det er altså søndens værelse. Ja. Føler du noget herinde? Fornemmer du noget, altså at der er noget herinde? Jeg fornemmer lidt mandlig aktivitet herovre ved den her stol, som om at han godt kunne finde på at stå her, som om det var hans sted engang. Jeg føler lidt, at det er hans rum herinde, og han godt kunne tænke sig, at vi faktisk egentlig går ud herfra, fordi at han vil gerne have sit rum i fred. Han vil gerne have flyttet den her stol, fordi han føler, at det er hans rum, så han kan stå og kigge ud her, og han føler, at han kan være her for stolen. Det her, det er så pigens værelse. Ja. Jeg føler lidt, at han er en gammeldags mand, som ikke er glad for høj musik, og derfor tager han måske mere hensyn til højtaleren, som står her, som man måske godt kunne begynde at pille lidt ved, fordi han ikke er glad for den store og høje musik. Jeg føler lidt, at det hele her har været en stor etage herovre, som manden føler, at han er blevet krænket, fordi at der er blevet sat væk op midt i det hele. Så han laver sådan nogle lyde af sådan nogle forstyrrelser. Herinde har vi stolen. Jeg går herover, fordi at jeg føler, at han skubber til mig. Han vil ikke have, at jeg kommer herover. Det er hans rum, og jeg føler stadig det samme mand. Jeg føler meget kulde herovre, hvor de sikkert også godt kunne opleve ting falde ned.
Da jeg var her før, der tændte lyset lige pludselig. Det er meget almindeligt. Det er simpelthen ånder, der prøver på at gøre opmærksom på, at de vil sige, at jeg er hos. Altså, er det den samme, eller er der... Ja, jeg føler, det er den samme mand gennem hele huset. Jeg føler, at han har boet her før, og han ikke kan lide, at der er flyttet nye til, og de har bygget rundt, og altså nymoderne. Han vil hellere have, at det skal være sådan gammeldags. Og Han vil gerne have, at det bare var eget før, eller... ja. Ja. Okay. Jeg fornemmer meget kulde herovre, og ting, der falder ned, og jeg føler mig meget, meget uvelkommen her. Jeg ved ikke, om du også har det sådan. Jamen, det har jeg. Okay. Det kan godt være, at du har mange problemer med lyset Ja. i det her, fordi at, han vil lige gøre opmærksom på, at han er her. Og han skal lige, at du skal vide, at han er her. Det er sådan set det, han prøver på. Jeg føler rigtig stærk åndelig tilstedeværelse lige i det her rum. Jeg føler, at det er en mandlig ånd, der er her, og som rigtig godt kan lide at være i det her område her, så han vil gerne have den her stol fjernet. Det er meget vigtigt for ham. Pigen oplever sikkert tit, at hendes stereoanlæg det begynder at sige sådan nogle brummende lyde. Eller sådan noget ikke? Og det er simpelthen fordi, at han ikke kan lide høj musik. Han vil ikke have, der er høj musik. Har du det med, at hun vil rense det ud? Vil du gerne have den væk? Meget gerne. Så man ligesom kan få til hjemme igen. Nu går jeg lige ind og prøver at se, om jeg kan få kontakt til ham, og prøver på at se, om jeg kan få ham til at gå på den anden side. Okay? Jo. Så, nu skulle han være væk. Er det ikke rart, at den er væk? Jo, der begynder at komme varme på hende. Det var alt for denne gang i Ånderne vender tilbage. Vi håber, der kommer ro over den lille familie, og så ses vi næste gang.